Så er det Bøf, der er i gang. Han skal lave scrambled eggs til os her i dag. Det er godt. Pigerne er i bad. God idé, Nico, når man skal i bad. Jo, jeg kommer og tænder vand. Du har godt lavet vand. Meget kritisk klokken 8, men som aften skrider frem, bliver det mere og mere tilfældigt, hvem han prøver at få med hjem. Han forstår, dreng, at træk vinde, når han ser en... Du er ret ro til det der, synes jeg, Olli. Han med store score og at score hende, men han skriver lige, at han tænkte hans pik, og giv mig hjernevask i nat, baby. Okay, fortæl så, hvordan man laver scrambled eggs. Man tager og putter noget i her, uden skaller. Hvad er det? Hvorfor ligger der skaller dernede i? Det ligger der heller ikke skaller. Jeg har set mange skaller der. Haha. Må jeg godt lide røre her? Ja. Jeg tager en gaffel. Og vasker han det i renvaske, så det tager du der. Så gør man sådan her. Skal vi først håbe, at alle kommer? Skal vi ikke lige have mad i? Hva? Den er bare kæft. Og prøv lige at se, hvor kraft det her ser ud. Oliver, du. Tag så det mælk over i køkkenet. Hva? Det har Mette styr på, hvor det er. Hvor meget skal der i? Oliver in the kitchen. Scene 3, take 1. Bøf, han skal have det på panden. Vi vender tilbage, når den er ved at være færdig. Han får for lidt. Kig på din far. Der er ingen, der slipper uden, de klipper eller køber. Godt gået. Og selv på dag med flag på taget. Hvad er den her? Han er sandsynlig. Leo kan da bare med mest af kongen. Hvor meget er det godt, at han laver nok? Mesterkokken, my ass, siger jeg bare. Ja, han hader, når man fedter med sit mål. Det ser dejligt ud, Oliver, det du har lavet her. Det er dejligt at få kastet den her op mod. Tre renvaskede børn, æg og bacon. Hvad kan man mere forlange? Ja. Det er bare... Det ser rigtig lækkert ud. Yes. Han falder ikke, fordi ikke synes, han er fed. Han får
Sommer der guffles! Sommer der guffles!